Hejsa og velkommen til Foto TV. I dag er vi taget en tur til Stjernholm, som ligger ude i Herlev. Og Stjernholm, de lever simpelthen af at vejlede og sælge løsninger inden for tv-produktion. Og hvorfor er vi så herude, når vi hedder Foto? Jamen det er fordi, at Blackmagic Design, de har Danmarks premiere i dag på et helt nyt kamera. Det hedder et cinema-kamera. Blackmagic Cinema Camera. Super fedt kamera, tror jeg nok. Jeg har læst lidt reviews og så videre, men det er ikke rigtig kommet på markedet endnu. Det kommer i løbet af en måned eller halvanden. Vi skal op til seminar, hvor vi skal lære lidt om kameraet, vi skal lære noget om color grading og alt muligt forskelligt fra Blackmagic. Så lad os se at komme afsted. My name is Darren Gosney and I'm the Channel Sales Executive for Blackmagic Design in Northern Europe. So I look after Denmark as well as all the other Scandinavian countries as well. Hovedpersonen i dag, det var altså Blackmagic Cinema Camera. Og det har vi her. Og det er sågar tændt, sat til. Lige præcis den her, det er med EF-mount, så du kan smide Canon eloptikker på. Din brændvidde skal du altså lige gange med 2,3. Det er rigtig meget. Du har en kæmpe stor skærm, som man kan se her. Og det er altså en touchskærm. Den har indbygget batteri, som du ikke kan skifte ud, når du lige står ude i marken og ved at løbe tør. 2 gange jack, linjeindgang, ingen XLR, SDI out, ingen HDMI, men SDI. Meget federe, fordi SDI det kan du altså køre over en nærmest uendelig afstand. Det kan du ikke med HDMI. HDMI kravler du altså ikke over 10 meter. Den har Thunderbolt direkte ud af, og det er jo altså vigtigt for at få sindssygt hurtig dataoverførsel direkte til computer eller hvad du nu skal bruge. Herinde bag den her låge, der sidder en harddisk, eller i hvert fald en slot til en harddisk, og ikke bare en almindelig. Det er kun SSD-harddiske, du kan smide i det her kamera. Ingen CF-kort, ingen SD-kort eller noget som helst. Det ligner en madkasse. De kører meget den her nærmest magificerede stil. Kameraet det skyder i RAW. Det fylder af pommeren til. Så hvis du tror, du bare lige kan tage det her op af lommen, begynde at skyde, og så har du din spillefilm, glem det. Mens Darren Gosney fra Blackmagic Design fortæller om alle de her mange detaljer og spidsfindigheder ved deres cinema-kamera, vil jeg lige løbe igennem de vigtigste data. Kameraet finder du i 2 udgaver. Et med Canon EF-mount og et med Micro Four Thirds mount. Begge modeller har præcis de samme data. Der er altså kun tale om forskellige lens mount på de 2 kameraer. Sensoren er 15,81 x 8,88 mm, hvilket svarer til en kropfaktor på 2,3. Opløsningen på sensoren hedder 2432 x 1366 pixel. Når du optager, kan du vælge mellem 3 formater. 2,5K RAW DNG i 2432 x 1366 eller ProRes i fuld HD, altså 1920 x 1080, eller DNX HD også i 1920 x 1080. Dynamic range er på hele 13 stop. Kameraet har en skærm på 5 tommer, som samtidig er en touchskærm, hvor du styrer alle menuer osv. Du har indbygget monomikrofon, som nok er mere til at synke efter, og egentlig ikke er specielt brugbar til noget som helst andet. Der er en lille indbygget højttaler, så du kan lytte med på de optagede sekvenser uden hovedtelefoner. Lydindgangen, 2 styk, kvarttomme balanceret jackstick, som enten fungerer som mikrofonindgang eller linjeindgang. Altså ingen XLR og dermed heller ingen Phantom Supply. Video ud sker via SDI, så der er altså ikke nogen HDMI-udgang. Til gengæld er der indbygget Thunderbolt for lynhurtig overførsel, eller ved brug til f.eks. live broadcasting osv. Der er naturligvis også et USB-stik, men det er mere beregnet til firmware-opgradering og den slags. Nu er vi så været inde og høre om det nye Blackmagic Cinema Camera, og jeg har lige fanget Dan Stangerup, som er produktspecialist her hos Stjernholm. Yes. Og Dan, er det spændende med det her nye cinema-kamera? Er det noget, I har set frem til? Det er det faktisk, og man kan sige, at lige omkring tilbehøret har det jo været ekstra spændende, fordi tilbehøret er jo faktisk, det er jo optikker fra, som vi kender det fra Canon EOS DSLR-kameraerne, og det har jo været min chance for at få opstået en masse obskure gamle optikker, samt også nye optikker, både i Canon EF og i Micro Four Thirds, så det har været rigtig spændende. En ting, jeg har studset over, fordi nu det her et super lækker kamera,
fantastiske billeder, skudt i RAW og så videre. Rigtig lækkert. Har du nogen idé om, hvorfor man har valgt at putte en så relativt lille sensor i med en kropfaktor på 2,3, når man ser rigtig mange andre kameraer, hvor sensoren bliver større og større for at få den her lækre bouquet og så videre? Helt klart. Altså det er jo igen et kompromis, eller ikke et kompromis, lad os kalde vi mødes på midten-agtigt, hvor man stadigvæk er interesseret i at tage baggrund fra filmverden, hvor i filmverden, der har man jo ikke særlig store sensorer. Nej. Der kører man jo normalt med Super 35, som er endnu mindre end en APS-C-sensor på DSLR-kamera. Så man kan sige, at forventningerne for filmverden er jo ikke til store sensorer. Okay. Jeg er nødt til lige at runde designet. Om man kan lide det eller ej, det er sådan set ligegyldigt. Ja. Det er meget aparte design. Altså, det første jeg tænkte, det var madkasse. Helt klart. Ved du, hvad de har gjort sig af tanker, eller er det bare for at være anderledes? Jeg tror, at Blackmagic, som jo er et firma, som normalt ikke laver kameraer, men til gengæld laver de alt det andet. Ja. For eksempel den optager, der sidder i kameraet, den der SSD-optager, det er jo faktisk en model, de allerede har i sortimentet under navnet Hyperdeck. Og alt det interfacing, der sidder på kameraet med SDI og så videre, er noget, de har i deres videoswitcher. Ja. Softwaren til Thunderbolt-styringen, det er også noget, som Blackmagic har i forvejen. Så et eller andet sted har de tænkt, vi har alt det her teknologi, hvordan kan vi få det til at blive til et kamera? Ja. Og så er der simpelthen en, der har taget SSD-recorderen til at starte med, og så simpelthen sat på en kamerasensor, og så er det simpelthen vokset derfra. Og det er nok også lidt en ulv i forklæder, ikke? Altså der ligger virkelig teknologi inde i. Nu kender jeg i hvert fald flere af deres andre produkter, og jeg tænker også, at det er jo en logisk ting, at selvfølgelig skal Blackmagic også komme med et kamera. De har alt andet i det er det, men det er også der, hvor Blackmagic lancerer jo rigtig mange nye produkter løbende hele tiden, som kan en masse funktionaliteter, hvor vi med andre leverandører bare bliver ved den drømmetanke, at vi håbede sådan, at de også ville lave sådan en boks. Man kan sige, at de gør det, fordi de kan. Det H264-materiale, man er valgt til at arbejde med, altså det komprimerede materiale, at man laver måske ikke så meget farvekorrigering på det, man laver heller ikke så meget dynamisk redigering. Nej. Det vil man kunne på det her, så man faktisk kunne farve scenerne i ens dokumentar, sådan så de får det udtryk, man gerne vil have. Ja. I tråd med, hvad filmen handler om, kan man sige, så det bliver nemmere at komme hele vejen. Der er jo nogle forskellige ting, der kan undre, og nogle ting, man bliver glad for. For eksempel, man er næsten nødt til at have noget ekstern power til den, fordi det indbygget batteri, det holder i op til 90 minutter. Det er ikke ret lang tid, hvis du er ude på en opgave, så du er nødt til at have en ordentlig batteripark med. Det skal, og der kan man så sige, at jeg håber, at de her 90 minutter, som vi har testet frem til, at batteriet holder, at der er et eller andet i future firmware, når nu alle funktionerne kommer på plads, at man kan udvikle en firmware, som optimerer det lige en lille smule mere. Så lad os sige, at man måske kan få det op på 120 minutter, så man er oppe på 2 timer. Det vil altid være noget. Men ellers det er rigtigt, vi har rigtig mange kameraer i dag, som kan klare sig rigtig længe uden strøm. Men jeg vil så også sige, at er man ude på en optagelse, så har vi jo nærmest altid en eller anden form for tilbehør, en form af en rig, i form af en lille adapter med nogle DC-stik. Ja. Og der må sige, at det samme gælder her. Der er et standard udtag, hvor man kan sætte en standard PSU på, og forsynet med et V-log-batteri for eksempel, som man er kørende i marken, ligesom man vil være med alle mulige lignende kameraer. Det her, det er ikke til herre fru Jensen, der skal have et nyt videokamera overhovedet ikke. Selvom man kunne fristes til at tro det, for prisen den er relativt lav. Hvad den ligger på? Den ligger under 20, og lige nu hedder den vejledende 17.900. X-moms, ja. Fordelen her, det er jo så, at på de helt billige spejlerflex-kameraer, der kan du ikke hive et live-signal ud, hvis nu du gerne vil bruge det til broadcast. Det kan du på det her. Lige præcis, og der kan du hive det ud via SDI i en rigtig flot, ukomprimeret opløsning. Jeg mener, den hedder 12-bit RAW 444 ud af SDI-porten, og det er jo en sindssyg opløsning. Og det giver så også nogle muligheder netop at køre den på SDI'en, fordi du kan trække den over længere afstand, end hvis det er med et HDMI, der skal du altså ikke ud over de 10 meter, så begynder det altså at gå galt. Max 10 meter SDI'en er også låst
robust, så du har ikke problemer med, at den stikket falder ud lige pludselig, eller, som man nogle gange kan have. Så der er masser af fordele. Så det er bygget til det i hvert fald. Det lyder rigtig spændende. Jeg glæder mig til på et eller andet tidspunkt at få et i hånden, så jeg kan teste lidt af. Det kunne være rigtig sjovt at prøve at lave nogle sammenligninger og så videre. Helt klart. Men Dan, tak fordi du lige ville tage dig tid til at snakke med os. Og så er vi spændt på at høre, hvad der ellers sker derinde. Ja, det er super spændende. Det var det. Det var dagens event her hos Stjernholm ude i Herlev, som jo er forhandler af super lækker professionelt broadcastingudstyr blandt andet. Og vi fik set det nye Blackmagic Cinema-kamera, som nok er klar til at tage kampen op mod nogle af de andre store spillere på markedet, som blandt andet Canons C-serie. Jeg har en masse pressemateriale, jeg har mit navneskilt, jeg glemmer ikke, hvem jeg er. Tak for i dag.